Lige om. Fanden, det, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det er sådan en kinesisk en. De siger også, at efter du, altså, til at starte med, så er den fucked up, men så først du får den til at passe og sådan lidt. Så skulle den næsten være okay i forhold til prisen. Det, der koster 500 kroner, det er jo sådan noget, så hvis jeg bevæger hovedet, så drejer, hvis jeg så sidder inde i kabinen, så drejer, og så kan man kigge rundt. Jamen, er bare webcameren, der kigger på dig, eller hvad? Ja. Du lægger noget på øjnene, eller hvad? Nej, men han skal... Du kan få sådan noget, du kan sætte på headsetet, eller du kan få sådan en kasket. Jeg overvejede så at få den kasket der. Jamen... Det er lidt dyrt. Når du så drejer hovedet, så kigger du væk fra skærmen. Jamen, du kan slå det til og frem med knapper, jo. Det vil jeg lave på mit rat. Jeg bruger jo ikke alle mine knapper på rattet. Oh. Så vil jeg bruge de knapper til at indstille det med. Jamen, hvordan fanden... Jeg tænker stadigvæk, når du så kigger væk, så... Altså, når du ser udefra på traktoren, så bevæger den sig ikke. Det er kun, når du sidder inde i traktoren, det bevæger sig. Okay. Men prøv lige, du lige nødt til at sende link på et tidspunkt til den. Ja. Jeg ser en YouTuber, der bruger det, og det virker satme bare godt. Jeg overvejede nemlig at købe det der track af AI, der... Som the Squirrel, han bruger. Men det der kender jeg ikke alt der. Det koster bare 1500 kroner bare for kameraet. Shit. Ah, pis, jeg har glemt, jeg havde spredderen med for foran. Der stod så lige en fuldfodvogn. Okay, der ødelagde jeg så lige liften. Hvad laver du nu, Tobias? Koster du chefen penge, eller hvad? Ja, hvis det her det var rigtigt, så gjorde jeg i hvert fald. God eftermiddag, drenge. God eftermiddag, Gonzo. Goddag. Hvor er du henne? Jeg var bare lige nede og kørte en robot, der lige for at klige. Åh, du kom der. Vil du have en Ja, du kan bare sætte den der. Jeg ved ikke, hvor bred den er. Jeg kan bare give dig et forspring. Den er 9,1, og min den var hvad? 8, eller noget. 8,7. Var det ikke meget forskel? Nej, jeg giver dig bare... Jeg kan bare give dig en marks forspring. Nej, du skal vel have den her traktor til at presse med, jo. Jo, man. Hvor mange, prøv lige at gå ind og se i shoppen, hvor mange hestkræfter den kræver for at køre den der. Den her, eller hvad? Mm. Mange tak for following, Jonas Bunde sætter stor pris på dit follow, velkommen til streamen. Øhm... 140 heste. Der var den ikke mere. Nej, hvad har du? 160. Men så er det lige før, vi bare skulle bytte, ja. Godt. Nej, din den har kun 140. Har den kun 140? Ja, hvis det er 6600, du kører i. Ja, det er også, men du gerne har den største motor i. Det er ikke at se i hvert fald. Altså, hvis jeg er inde under garage, så står der bare, at du har 140. Jeg har kun 140. Hvor meget har du krævet at køre den store der? Den her, den kræver 140 heste. Jamen, skal bytte? Jamen, det kan vi godt. Kan du ikke sende en link til det? Hvad skal jeg sende en link til? Og der går nok ikke noget. Jeg har ikke fået købt frontvægt til den der, men det må du lige overleve. Ja, ja. Fanden med hurtig vandgiv, den her. Han kører jeg tror den. Mods. Hvad mener du, Jonas? Fade mods. Åh shit, den kan køre stærkt, den her, den kan lige vil køre 20. Hallo du?
Hvorfor fanden tager den ikke det hele med altid? Ah, det bliver en skråning der. Mange tak for followen, cute dog. Så stor pris på de follow. Velkommen til streamen. Det var da irriterende. Hej Havmand, velkommen til streamen. Jeg husker ikke for alt det du har overlagt, Tobias. Der er lige sådan en træls skråning. Jeg har også kørt sådan noget græs på et tidspunkt på den her bar, så kører den direkte. Tak. Så kan du bedre forstå, hvorfor en gang man lige kom op på 30, det var fordi der var en skråning der, så den ikke kunne ramme det. Jeg kan få sin inventar også. Mange tak for following, Havmand. Sætter stor pris på de follow. Velkommen til streamen. Ej, du har ikke player-kamera med inde. Ej, da. Nå, det er så du ikke kan løbe på. Nej, jeg vil have taget nogle gode billeder, jo. Det er jo hurtigt få, i hvert fald. Ja, Rejstrup, det er fandme godt med varm kakao. De der sideløber der, de skal stikke så fucking langt ud. Hva? De der side-nogen der. Åh. Oh. Det er pisse træls, at når man så justerer, at den skal tage i midten, og de så ikke lukker ind. Der er easy control. Hjælper det overhovedet, kan du altså køre gylde på græsmarken i 17? Ja. Okay. Jeg ved ikke, om der skal være mark nedunder. Men det virker i hvert fald, hvis du gøder det. Okay, jeg har ikke gødt det her endnu i hvert fald. Nu fucker den der mig altså op. Driller den der? Nej, det var teleskoplæseren. Jeg kommer lige om lidt, jeg skal lige ud og ændre noget. Hvor er i orden? Så er jeg også snart brugt noget side. Nej, jeg vil ikke linke det. Lave et link til mods. Options. Prøv at se om det ikke hjælper lidt på joystickets problem der. Hvad der er jo en mand. Jamen det, den er lidt løs i det. Jeg ved ikke om man kan skille den her fra spillet. Løs i håndledet. Ja, den er lidt løs i håndledet. Den er lidt løs i selve joysticket. Så jeg kan komme til at vippe lidt tilbage. Så er det ligesom om den går i sådan et lille hak. Og så kører frontlæseren sådan lige så stille op. Pisse træls. Nå, jeg har lige prøvet at være ude og ændre det. Bare sætte lidt dead zone på. Ja, lige præcis. Åh, chok. Jeg har ikke redigeret i det map, og i mappet, og hvis du skriver ud op sign map, nemlig Paul, du er lige hurtigst. Nej, det er, jeg har en kammerat, der har redigeret i det. Derfor, hvis I ser den midterbygning der, hvor vi har maskinerne i, det er en helt anden. Jeg har fået den kammerat, der har gjort det for mig. Jeg skal lige prøve med teleskopladsen igen. Nu gør den det ikke, heldigvis. Åh, traktor. Jeg tror bare, mit joystick er ved at være rimelig godt brugt. Jeg tror, jeg har taget et lille stykke derovre, det kan du bare begynde at køre på, jo.
Når du har taget Ja, derovre lige det hak der ud. Nå, nu har jeg jo eksperter. Hvorfor bruger du ikke bare Logitech Profile? Nej, det var fordi du ikke kunne sætte den til at skulle gøre et eller andet. Er den bare langsom til at sænke, eller hvad? Det har jeg ikke kørt med for. Der er helt ny knægt. Nå. Hvordan er? Hvad laver du? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Hvor gammel er dit joystick, for jeg skal have sådan et, som du har. Åh, det er en... Oh. Det er en små 2 år gammel. Tror jeg. 1,5 år er det i hvert fald. Så det har fået sin tæsk i hvert fald. Den klarer det godt. Det er et godt joystick i hvert fald. Nej, det er heller ikke alt, jeg lige får med. Der er lige lidt på bakken der. Ja, det er lige det, der kommer lige sådan hak op. Ja. Godt nok. Du skal også i gang med at få det at køre. Ej, det kan du gøre. Ej, det skal du gøre. Hvorfor skal jeg gøre det? Jeg kan ikke, kender ikke blandingsforholdene. En skål fuselage og 2 høballer og 1 halmball. Så har du det, der skal til, eller hvad? Ja, Magnus! Det har jeg faktisk. Det er så alle tingene i hvert fald oppe i de grønne. Okay. Der er sådan... Nordfasteren er ikke med. Det er nok, det er så. Det originale, det ligger på... hvis du skriver udråbstegn map, så finder du ud af det. Hvor du kan finde mappet henne. Wow! Den har drejbare bagaksel. Eller drejbare bagaksel. 61 ser og så på en tirsdag. Ja, det er vildt, Paul. Det er vildt. Efter. Gæster. Hey, får I gæster? Ja. Skal du ikke? Og Ide. Der er nogen, der er heldige, der får gæster, hva'? Jeg får aldrig gæster. Bare inviterer folk over, så kommer de. Hvornår kommer du? Jeg er hjemmefra lige om lidt. Det er bare i orden. Du kan godt sove hernede. Ja, det er så i orden. Vi fik ikke gæster. Der var en QA. Nå. Åh, det er autosave. Ja. Altså, hvor stor er autosaven i det her? Det er ikke på 10 minutter eller sådan noget. Nå, men jeg synes ikke, det er mærkeligt lige så hårdt som med andre maps, synes jeg. Altså andre... En gang imellem, når vi har spillet sammen med andre, der bare har hostet. Jeg synes, der er en gang imellem med Martin, så kan den da godt være meget slem. Jeg synes ikke, den er slem min. Det ved jeg ikke. Hvordan går det? Det går meget godt, Magnus. Hvorfor kommer Nordfast ikke med? Han er kørt død i at spille farmer, så han kommer ikke. Det handler vel egentlig også om, hvilken computer man har med hensyn til autosaves hastighed. Det ved jeg sgu ikke. Det tror jeg også. Men jeg har jo 100-100, så den så autosave også, og så online. Nej, det var ikke internettet, han snakker om. Ja, men det er også computer. Det, altså computeren. Jeg har også en rimelig hurtig computer og alt muligt. Jeg kan godt opgradere mit grafikkort i hvert fald. Det skal jeg også have gjort. Ja, det bliver nok først, når jeg kommer i lære og har fået ordentlig løn. Ja. Hvordan kan man køre død i farming? Jeg kan også godt køre død i farming, hvis jeg ikke skifter spil. Det er derfor, jeg har de der hyggestream, hvor jeg spiller nogle andre spillere og Minecraft en gang imellem, og... Ellers så kører jeg også død i farmer. Så spiller jeg det simpelthen for meget.